Og vi så, at frekvensen for absorption for de tilladte absorption, den var frekvensen ny. For Atlan, lad os bare tage en kerne i gang igen. Fordi vi fandt jo lige ud af, at det er altid kun en kerne som andre. På den måde prøver jeg egentlig bare at kigge på den ene kerne. Den er jo G-faktoren gange kernemagnetron divideret med vores streg gange den ydre store magnetfelt. Det var frekvensen. For et lavere overgang er jeg nødt til at have en elektromagnetisk bølge, men hvilken frekvens den elektromagnetiske bølge skal have, det afhænger af det store magnetfelt i z-retning. Det store, faste, homogene, helst homogene magnetfelt i z-retning. Godt. Det der for eksempel nu, lad os tænke igen på et proton. Proton-NMR-spektrum. Hvad fandt vi frem? Vi fandt frem, at den frekvens ved vægten, der er et absorption, den afhænger af, hvad for en kerne vi har. Fint nok. Et proton, lad os bare tænke på et proton, og hvad for en feltstyrke vi har. Hvis det der er rigtigt, hvordan ser så et NMR-spektrum af det der prometan, som jeg snakkede før om? Hvor mange linjer vil jeg få, hvis jeg kigger på det her? Er det 2? Ja. Fordi der er 2 forskellige slags protoner. Men hvis du kigger på det der, så er det jo det samme. Så de her vil højde fremgivelser. Super. Selvfølgelig får vi, hvis I opdager spektrum, får I 2 multiplatter. Men det eneste, som indgår her, er jo kernens G-faktor. Og den er den samme for alle protoner i hele universet, så vidt jeg ved. Så her, det der forudser bare, at vi får en linje. Så hvad har vi gjort forkert? Ja, kerne har så også sit eget magnetfelt på deres spin, som de påvirker andet. Den kommer ikke til at påvirke. Selvfølgelig den kernemagnet giver anledning til magnetfelt i resten af rummet. Men ikke ved selve kernen. Hvad har vi glemt? Ja, altså man kunne, det kan fra sidste år, da vi så dem, der kunne man se, hvor afskærmet de var. De forskellige dele eller grupper. Ja, så du er på en rigtig spor. Ja, det handler jo om den der elektronafskærmning, som der tager noget af magnetfeltet fra. Rigtigt. Det der er jo bare for en kerne helt alene i spektrometeret. Ikke noget andet. Men den kerne er jo første del er del af et molekyl, og molekyl er der elektroner og andre kerner. Desuden er det typisk i en væske i et glasrør i spektrometer. Så alt det der medfører, at det felt, som kernen virkelig føler, er jo ikke feltet, som spektrometer producerer. Det er et lokalt felt ved kernen. Så det felt lokalt ved kernen A er ikke bare det ydre magnetfelt. Men kernen er afskærmet, fordi der er elektroner i et molekyl af elektroner rundt om kernen. Elektroner er jo partikler med en negativ ladning, og hvis jeg pålægger eller påtrykker magnetfelt, så bliver de elektroner jo påvirket af magnetfelt. Og som ladede partikler bliver der rent faktisk induceret, kommer der et induceret ekstra magnetfelt til fra elektronerne, og afhængig af hvilken molekyl jeg har, det der ekstra felt som elektroner er enten i det samme retning, det er lidt mere sjældent, eller modsatte retning af det ydre felt. Så det prøver enten at reducere det ydre felt, det er jo det typiske diamognetiske opførsel, eller den rent faktisk forstyrker det ydre felt, det er det, hvad man vil kalde et paramagnetisk opførsel. Og den har vi glemt, det skal vi tage med, og den tager vi med hjælp af en skærmningskonstant. Så sigma er skærmningskonstanten. Skærmningskonstant. Og dermed bliver altså frekvensen bliver jo så
der skal vi have det lokale felt, så vi har GA ny n divideret med streg gange den lokale felt virkelig ved kernen A. Og det betyder, at det bliver GA my n divideret med streg 1 minus sigma A. Det ydre felt. Godt, hvis vi nu kender det ydre felt, det er det, der står på den store magnet, hvad vi har købt den til. 1, 10, 3 eller den Tesla. Frekvensen, det måler vi jo. Det er den frekvens af den elektromagnetiske stråling, som vi sender ind, og det er jo radiobølgerne, ved hvilken der sker en absorption. Så den kender vi også. Så burde det jo være i stand til at beregne den der ud fra her, og der kan vi jo isolere sigma A, skærmningskonstanten, og kan beregne, eller bestemme skærmningskonstanten. Og den er jo så forskellig for forskellige protoner i forskellige omgivelser. Den vil være forskellig her i metylgruppen, og den vil være forskellig i metylengruppen. Men, ja, historien går lidt videre. Det der er det magnetfelt, hvis der er ingenting inde i magnetet. Det er det, hvad de har Puka eller Varen, der ved de nu heller, har solgt os den magnet til. Det vil jeg helst vil have her, er det magnetfelt lige uden for mit molekyl. For det vil gerne vide, hvordan bliver mine protoner her skærmet på grund af resten af det molekyl. Jeg vil jo gerne bruge NMR-spektroskopi til at identificere det molekyl. Men hvordan opklarer man spektrum? Jeg har jo ikke molekyl normalt ikke. Det kan man også, men normalt ikke, hvis man her gør det, et molekyl i gasfasen. Jeg har som allerførste molekyl i et eller andet opløsningsmiddel, i de fleste tilfælde. Og så er det et glasrør inde i spektrometeret. Og hvis jeg kigger her i forhold til den ydre magnetfelt, den virkelig den, som magnetet genererer, så indeholder det der skærmning jo ikke kun skærmning på grund af elektroner i mit molekyl. Den indeholder jo også skærmning på grund af opløsningsmiddel i min prøve, på grund af glasset, i hvilken min prøve er pakket ind, og hvad der nu ellers kunne være. Så det kan jeg heller ikke rigtig bruge til noget. Fordi vil jeg gerne have det samme, hvis jeg skal bruge det for at identificere molekyl, så skal det være helt det samme, hvordan jeg nu har lavet det spektrum. Om jeg har nu et stort glasrør eller et lille glasrør. Og det påvirker det, hvis jeg bruger den her. Så det er heller ikke så godt en definition. Men lad os lige kigge, hvad det der skærmning egentlig i virkeligheden er. Fordi, hvad svarer den del her? Det er jo egentlig, det er jo det deroppe. Og det er jo, hvis den kerne vil være helt alene. Altså en kerne i vakuum, ikke noget andet. Og jeg plejer at kalde den nøgenkerne. Så det her er, men hvis I vil, kan jeg også kalde den kerne i vakuum. Så det kan jeg skrive om her. Så jeg kan skrive den der absorptionsfrekvens. Det er det målte. Det kan jeg skrive om til, hvad det der er kerne i vakuum. Og som sagt, i Norden skriver jeg nøgenkerne minus skærmning. Igen frekvensen for den nøgenkerne. Fordi det der er jo det samme en gang til. Og det betyder, min skærmningskonstant, den kan jeg skrive som, eller isolere, og hvis jeg gør det, så kan jeg se, at den er i virkeligheden jo, det er jo alle frekvenser, det er frekvens målt her for min prøve,
det er den frekvens, som jeg ville måle, hvis jeg kunne måle på den kerne alene. Så hvad er det? Det er jo en frekvensdifferens i forhold til den nøgenkerne. Det er en relative frekvensdifferens med referencen den nøgenkerne. Så virkelig er skærmning bare en relativ frekvensdifferens. Problemet er, den reference, som jeg instinktivt har valgt, det kan jeg rent faktisk ikke måle på. Hvad gør man så? Siger man, fint nok, så lad os bare vælge en anden reference. Lad os vælge en reference, som vi kan måle på. Og derfor definerer man bare en anden størrelse, tilsvarende, som hedder chemical shift, eller kemisk forskydning. Chemical shift. Som er så defineret som, ja, der er selvfølgelig lige omvendt defineret, men pyt med det. Lige omvendt i forhold til fortegn. Sådan, med et andet reference, og fordi tallene er så lille, er vi nødt til at multiplicere det med 10^6. Hvor den reference, det er den tilsvarende absorptionsfrekvens af et molekyl, som vi rent faktisk kan tilføje vores prøve, hvor vi kan virkelig måle det. Og for de fleste, for protoner og kulstof 13, bruger man rent faktisk det her. Kaldt TMS, tetrametylsilan, som reference. Den kommer med ind. Den bliver så målt på under præcis de samme betingelser. Så man måler rent faktisk bare den relative frekvens i forhold til den der reference, fordi den kan vi måle på, i stedet for til den reference.